Hvorfor vil du lave det? Til kokosnød. Du kan da ikke have brændt kokosnød. Det kan man da snilt. Så fandme svært, hvor meget, at vide, hvor meget de skal have, fordi at lige pludselig så er de bare brændte. Den er også brændt. Nå, skal de, skal vide, hvornår man ved, at de har fået nok? Ja, jeg tror, det er en timing-sag. Åh, det kan godt være, at man lige skal... Blunderbusten en gang. Du skal i hvert fald tage den op nu, tror jeg. Begynder halen ikke at blive fucked? Ej, nej. Det bliver en fisk. Men hvis der ikke er nogen tegn på det overhovedet, så er det bare get alive. Hvad fanden? Welcome to Kester. Oj, oj. Jeg tog lige af dig. Ja. Nu er den bare blevet sådan unscaled. Står der ikke noget nyt indenfor om den? Nej. Ej, man kan se det jo på det der menu derovre. Sådan der. Nu er den perfekt. Ja, oj, den er flot. Nice. Oh nej. Hvad fuck laver du din lort? Står der over bananer. hvor den fisk bliver lidt nysgerrig. Ligger i bæren. Jeg kuggede den perfekt, men det var tæt på, at jeg ikke kunne få den op, fordi jeg er så pisse stiv. Så hvis du kan stå helt deroppe i hjørnet for at holde mig stillestående. Jeg finder lige min grog. Man skal bare gøre sig mester til at være pissegod som stiv parat, fordi når man så ikke er stiv, så er man bare virkelig crazy. Så er man ekstra god. Det er ligesom at lære at spille CS med skærmen slukket. Den bliver rigtig god, den banan her. Den bliver rigtig god. Åh, nej! Oh my god. Lige i hovedet på mig, mand. Oj, den bliver syg, den banan her. Er det i orden, hvis jeg spiser den, når det er? I'm cooking banana. Banana. I'm cooking banana. Okay. Oh, den har fået... Tror du ikke, den har fået nok nu? I guess so. Jeg tager den. Oh, jeg spiser den. Den var god. For satan. Og nu brækker jeg mig, fordi jeg spiste den banan der. What? Den var der ikke noget galt med den. Nej. Den har fået lige som den skulle have. Perfect cooking, Gordon Ramsay style. Here we go. Good luck catching anything that isn't an STD. Det er mærkeligt. Prøv at se den sejle egentlig med os fremad. Nice physics. Fucking awesome physics. Og ej, der er en fisk foran mig. Den spawner på en fisk. Jeg har en fisk på nu. Vent, så man kan godt. Jeg fucking en fisk. Vent, så man kan godt, imens man sejler. Åbenbart. Jeg kunne ikke da lige før da. Det ser så mærkeligt ud, at den bare sejler med. Det er ligesom raft, det her, hvor de har hørt efter i fysiktimerne. Ja. Hvis du bygger den her store brædder opad. Hvad er det her for noget spil? Jamen, det er fysik, du. Det vil vi ikke ramme i nogen øer nu. Oh my god. Og det er mærkeligt at gøre. Vi rammer nu, nu, tror jeg. Ah nej, vi rammer ikke den der. Det er rigtige mænd fisker. Eller rigtige pirater, de fisker. Fuck, jeg har ikke tænkt på, at vi ramte den. Så. Jeg har den. Hehe. Jeg tror, vi skal over til de øer til højre. Det er vist dem, der ikke er på mappen. Nej, jeg bare fortsætter lige ud. Ja, lige ud der. Jeg kan se den derude, tror jeg. Jeg tror, det er den, der er dækket af mist hele derude, baby. Okay, led efter en ø, der sidder for sig selv.
Det kunne godt. Nej, det er et fort. Og det er den derude til højre, så. Det er den derude til højre. Ja, er det ikke den lille? Ja, den lille skider ikke der. Vi rammer. Aha! Ja, så den her ø, den er under vandet. Det meste af den. Så vi skal lige se, om vi kan finde en, shipwreck eller noget? Sådan, ja, det skal være et shipwreck. Ej, er det ikke om mørk og vand, det her? Er det bare fordi, det er hver aften? Nej, jeg tror bare, det er hver fordi aften. Oh, der er et stort shipwreck under. Shit. Der skal vi se, om vi kan finde... Vi skal kunne finde en eller anden lille... en eller anden lille sådan... Treasure-agtig en, som skulle tilføje en side til vores halløj. Jeg er 90% sikker på, at vi er det rigtige sted. Jamen, det tror jeg også. Du skal finde sådan en lille... Der! Jeg fandt den! Magpie's Wing Ship's Log. Oh, nice. Så der er en pages added. Så fik vi flere sider til vores... vores quest her. Oh my god. On the path of a legend. Og det var meningen... Jeg tror, det var meningen, vi skulle bruge alle siderne til at finde ud af det. Nå. No. I slutningen af den historie der, der står der, the ship's log went down with the ship. Without it, we can't reclaim the chest. Og så er det meningen, man sådan læser igennem til at finde ud af, hvor det var henne. No. Old Crook's Hollow. Ja, så har de kørt forbi Crook's Hollow i historien. Og så er de blevet skudt ned på et tidspunkt. Det er fordi, der står i historien, at de droppede en kist, så vi skal finde noget, en kist i noget vand. Ja, yeah, throwing the chest overboard northeast of a shallow island. Amending course north by northeast. Nord by northeast. Op mod her. Op mod Crow's Nest, tror jeg. Rounding fortified island. Now heading west by southwest. Ja, jeg er rimelig sikker på, at det er direkte syd nu. 99% sikker på, at det er cutters. Kan jeg smide anker? Drej til højre, drej til højre. Ja, jeg er i gang. Oh, jeg har allerede fundet den. Åh, oh, nice. Hey, jeg kan se to andre blink herovre. Ja, jeg så godt lige hurtigt, der var nogle blink derovre. Dem tager du bare med, det er vel bare sådan nogle... Vendigheder. Okay, Ole, nu skal vi åbne den kiste her. Ja. Oh! Take pages. Fik vi den der ved siden af? Ja, Scarlet tog den. Huh. Det kan være, vi skal... Det kan være, vi skal bruge den til et eller andet. Jeg håber ikke, vi mister den. Jeg håber, du styrer, for jeg er fiskelig. Du er den liberale treasure! Ej, hvor du kom. De der kom rundt, kunne jeg se den. Det er helt vildt, at man kan fiske på den her måde. Imens man sejrer. Jeg kan pakke op i et strøg, så. Oh, nu er der sgu en, der skal tage hook. Nej, den røg bare tilbage op. Oh, så! Exactly. I got one! Jeg hooker! I can see it. Oh! I see it. Den er down. Den er down. Oh, den vil kæmpe. Jeg sørger for, at du, jeg drejer mod den. Sådan der, jeg trækker den hen mod mig. Oh! Den vil kæmpe igen. Oh, det bliver mørkt nu. Nej, satan, jeg kom til at holde den forkert. Oh. Ej, om man kan sgu godt fiske herop fra. Så skal vi finde den island i midten. Kan du se om du kan finde den island i midten af de der sider der? The cave scarab hits near the island's tears. Der, Crook's Hollow. Ja. Er det ikke den? Nej, det er ikke den. Oh my god. Det er sådan vi kommer søde, dude. Hold da kæft. Nej, nu drejer jeg lidt anden vej, så der. Hold da kæft. Var det ikke, var det ikke den vej, vi skulle? Skulle vi ikke syde? Jo, men det er fordi, at jeg vil dreje den anden vej rundt, fordi ellers så tænker vi ikke kunne så ramme øen. Jamen, det der, det virkede sgu. Det er, hvad vi skal huske at bruge harpunerne til. Det var fandme fedt. Kommer en sten op. Skal vi til venstre for stenen? Så kører højre om stenen, kører højre om stenen. Ja. Ej, shit! Jeg prøver at dreje lidt mere ind. Til venstre. Sådan der. Ja, og så drejer jeg til højre. Ja, sådan her, og så kan jeg slippe. Åh, det er fandme... det er sygt godt, det der. Åh, det er fedt, mand. Nu skal de bare have et par flere sten ud i havet, sådan, så man kan gøre det i combat og sådan noget. Åh, det er cool.
Oh, det kunne godt være det derop. Ja, tag nord i stedet for. Større chance for den, tror jeg. Hvad fanden? Jeg tror da vist nok lige, jeg styrer den her, ikke? Hvad så, hvad laver I? Sea of Thieves. Og hvad laver I der i? De nye quests. Der er sådan nogle puzzle-agtige quests, som er meget mere... meget større. Ja, indtil videre vi kommer med missionen af. Højreklik, højreklik. Du skal højreklik for på. Nå. Præcis. Og stop, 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 stop. Au, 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 au. Det er alt for meget. Jesus. Shit, shit. Jannik, er du klar? Ja, jeg smadrer anker. Åh, jeg tænkte, du kunne tage en harpun og skyde til dig. Nej, vi er meget tæt. Oh. Det ligner lidt på det der billede, vi måske skal have den der totem med. Åh, nice. Scarab totem. Ja, jeg tager den bare i hånden. Jeg ved til gengæld ikke lige, hvad vi skal have heroppe. Jeg tror, vi skal lede efter de der billeder måske, som er på siden. Ej, hvor fanden blev det? Nå, du er lidt fan. Jeg hører musik, Ole. Jamen, det kan jeg også høre. This way. Åh, godt nok dybt det. Åh! Oj. Skeleminatons! Fucking ready. Dem håber jeg lige, du tager dig af, så. Ja. Lad mig lige se på bogen. Der er noget, et eller andet monster, eller ting på væggen her. Shroudbreaker. Hooka booka. Vand. Chuka hooka. Jeg tror ikke, det har noget med cavesen at gøre. Nå, okay. Fordi hvis jeg kigger på bogen, så er der sådan nogle... Der er en masse uka booka mænd. Vi skal lede efter. Jeg tænker, man skal tage dem sådan 1, 2, 3, og jeg tror, det er der var 2'eren måske. Hey, her er der noget uga buga på væggen. Ja, ja, ja. Honja, tis honja, nja, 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 asylansøger, nja, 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 nja. Hvad nu, hvis jeg bare stiller den her? Hunger, tis, som sådan en, nå. Jamen, altså 100% af de der tegn betyder et eller andet. Har vi været helt herinde? Altså, jeg er gået helt ned i bunden igen. Fordi det er simpelthen for stort til at være justus. Det kan godt være, der er svampe, men... Hey, jeg fandt Scarab. Jeg fandt det, tror jeg. Dude, det tror jeg lige her. Jeg er helt ned under bunden herovre. Ah, ja. Jeg tror, du har fundet det, jeg så. Fordi jeg så billede på den sten der. Og der er en billede i en af siderne. Ja, jeg kan place totem lige her. Oh, wow! Secret! What? Fuck, det er nice. Jeg smider lige chesten. Oh my god! Ej, jeg tager chesten med. Det kan være, der er noget, vi kan bruge. Det hugger lidt herind. Nej, hvad skal vi? Hey! Vent med at trykke på noget, jeg kan ikke trykke på den. Skal vi place noget på den, måske? Ja, det ligner da lidt. Kan det være, man skal light det her på en eller anden måde? Ja, dude, man skal light Oh my god! Fuck, det er genialt, jo. I'm a fucking genius. Enter solution. Nu skal vi bruge den anden side til at sætte dem her rigtigt. Rotate block. Ja. Fuck, 2 sekunder, jeg skal lige have siden frem. Shroudbreaker? Okay, så det må være en af de der koder kun, fordi vi har kun 4 at vælge mellem. Den her. Og så en mere af dem. Sådan der. Ja. Jeg tror det sådan. Nej, den her over, der står han ikke og holder den. Der er ikke andre. Ja, det har du da ret i. Okay. Det lad os prøve så. Virker det? Nej. Men lad os se, om der er nogen af dem her, der har lige præcis den her, der selv lander sig. Ja, okay. Fanden, mand. Dude, der kommer vand herinde! Vi er travlt! Shit, det vidste jeg sgu da ikke. Nej! Nej! Damn, det er ikke godt. Skal vi bare prøve at trykke? Har vi prøvet den her? Vi har ikke prøvet den her, bare prøvet at trykke. Please, det ikke gør det værre. Okay, det gjorde det ikke værre. Nej, den gik da ned. Ja, det tror jeg ikke. Den gik ned af. Nu slukkede den det der. Ja. Hey, nu er der waves på, Ole. Der var ikke waves før. Oh my god. Vi skal tage den første solution. Det er fordi, vi har klaret den første solution. Nu skal vi tage den næste. Og så skal jeg lige over på sin side igen. Sæt den der til...
Sæt den sidste til ham der står og holder. Ja. Sådan der. Ja. Okay, sidste solution. Jeg tager over fra venstre. Ja. Og det er den allernederste, eller hvad? Ja, det er den allernederste. Ja, sådan der, we good. Åh, yep. Woo! Og prøv at se, der kommer et kort her, eller hvad? Oh my god, hvad er det? Det er kamera, der kigger på den der sten udenfor. Jeg tror, det betyder, at vi skal gå ud til... Der var en sten herude. Som så sådan derude. Herovre. Kan du se mig på det der kamera derinde, hvis du går derind og kigger? Nej, det kan jeg ikke. Nå, okay. Det er bare fordi, det her det er den sten, de snakker... Måske skal man grave? Nå, ja, foran stenen. Ja. Ja, jeg fandt Vault-medaljen! Ja, og den der står requires her foran mig, recall. Ole, kom ud, der er special zombie. Oj, jeg kommer ud. Okay, den døde hurtigt, men det var en, jeg ikke havde set før. Jeg fik en Scarab-medaljen, jeg lægger den i kisten. Ja, vi skal bruge den nu her. Nå, skal vi bruge den nu? Okay. Ja. Scarab-medaljen. Skal vi light dem her for nye, tror du? Prøv. Skal du sætte den der i? Ja. Og vi har brug for flere Vault medallions. Og skifter den nu? Ja, den skifter billedet. Og hvad fanden er det? Det har jeg ikke set før. Jeg skal lige se det. Det er ude ved stranden et sted. Det er ude ved stranden. Der er en cooking pot. Ja, det er ude ved stranden med en cooking pot. Der sendte den. Ja, jeg lader bare den her chest være herinde, fuck det. Ja, 100% herude. Ja! Det er lige her. Jeg kunne... Der var også vandfaldet på. Nej, vent, der er ikke noget. Jo, der er en cooking pot. Det her så. Nej. Ja. Jeg bare prøver at grave et par steder. Ja. Jeg tjekker lige under vandfaldet. Ja! Fandt den. Åh, oh, nice. Special. Hey, bedre. Ja, prøv at se, hvor syg den er. Åh. Oh. Det er ikke fordi, den er så svær, men Nej. Det var syg, hvis den droppede rupees eller noget. Ja, lige præcis. Jeg sætter den på. Doing. Så skal vi finde en mere. Det kan jeg godt genkende. Jeg har set det der hoved der. Det er ovenpå et sted. Ja. Okay. Jeg kan nemlig huske, at jeg kom ud af en af grotterne, og så jeg det der hoved der, og bare tænkte... What? Hey, ja! Pas på at gøre snake. Åh, oh, ja, lol. Ja, det kan jeg da godt se. Fandt den. Nice. Oj. Ah! Oh. Flyt dig! Han ramte mig. Sådan der. Åh, okay. Oh, den fucking snake. Åh, oh, det var sgu en glæde. Åh, oh, der var en mere! Hvor er hende til? Fuck! Sådan. Sådan der. Lol, you've eaten at least one piece of every kind of fruit. Okay, achievement eller hvad? Ja. Yeah. Nice. Okay. Spæs. Ja, nok lige den, og så går vi dernede. Ja. Nice. Let's go. Alright, jeg sætter den i. Vault medaljen. Oh, yeah. Next. Next level, boy. Oh. Is this real? Shroud Breaker. Woo. Oh, den er flot. Shroud Breaker discovered. Place Shroud Breaker. Jeg har placeret den her. Skal vi tage en kiste hver og smutte ud? Ja. Så lad os skride. Get out of here. Oh, det var cool, man. The Grand Adventure begins. Jeg tror, det var den første mission. Oj, shit. Ja. Den løber jeg sgu bare forbi. Dem har jeg ikke brug for at kæmpe mod. Okay, Ole, jeg kommer ud på en af strandene nu. Ja, jeg kan se den keys der, jeg har Shroudbreaker'en i. Ja, jeg er lige henne ved den lidt. Okay. Sæt din keys. Ja, shit. Jeg er bange for at blive dræbt. Ah! Shit, jeg er 1 HP, mand. Jeg har extracted den ene kist. Ja. Jeg har extracted den anden kist. Ja. Jeg dør nu, tror jeg. Jeg tror, jeg er med. Ah. Kan du extract mig? Jeg står stille. I got you! Ah, ud! Vi skal væk! Væk fra den her belortede ø! Anker op! Ja. Åh, syg extraction, mand. Så nej, jeg begynder at trække båden ud her, og...
Sådan. Åh, hvor vildt, man. Fucking godt, vi lavede en. Ja, lige med. Må se, om han vil have den. Ja. Great Ramses ghost. I've heard all the stories. Something's wrong. Vi tog den forkerte. God, du ved jeg, hvorfor du er så fed, men du sidder og propper mad i kæften. Det leder nok op til næste mission. Ja, det leder op til næste mission. Så. Completed the Shroudbreaker. 3000. What kind of fucking pay is that? Du har skammet os, dit svin!